Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Der er gang i strukturstrik. Ret- og vrangmaskerne bliver kombineret på utallige måder. Og i dag skal jeg vise jer, hvordan man laver nogle flotte, fyldige bobler. Og her i noget kraftigt garn. Der er nemlig nogle gode fiduser, så prøv at se med her. Vi skal prøve at strikke de her bobler. Og sådan et boblemønster, det løber over 16 pinde. Og jeg starter simpelthen nu med første pind i mønstret. Og det er fra vrangsiden. Og jeg skal strikke en helt almindelig vrangpind. Og jeg gør altså det, når jeg skal tælle sådan nogle antal rækker. Så bruger jeg lige denne her smarte markør med tal på, til at sætte ind over. Så jeg har styr på, hvor mange rækker. Jeg kommer tit i tvivl om, hvor mange rækker jeg har strikket. Så nu strikker jeg en vrangpind. Hele vejen hen. Så er jeg færdig med min første pind, som var en ren vrangpind. Så er jeg klar til at starte på pind nummer 2. Der skal jeg så have placeret en vrangmaske, som skal være bunden af de her bobler. Så jeg laver lige min kantmaske, og så laver jeg en vrang og 3 ret. Og så kommer det i gentagelse, en vrang og 3 ret. Det fortsætter jeg med pinden ud. Så de 3 ret, de danner maven på boblen. Og vrangmasken, den markerer der, hvor vi skal have strammet vores boble op. En vrang og 3 ret. Og en vrang. Og nu skal jeg så have min strikkefisk flyttet, fordi det her det var anden pind. Så jeg sætter den over på totallet her, og så min kantmaske. Sådan. Så er jeg klar til tredje pind. Og de næste pind, 3, 4, 5, 6 og 7, det er glat. Altså det vil sige så vrang på vrangsiden og ret på retsiden. Så nu strikker jeg en vrangpind. Først en kantmask, og jeg sætter min strikkefisk op på nummer 3. Herover med dig. Og så kommer vrangpinden. Over alle masker skal være vrang. Så er jeg her på pind nummer 4, hvor jeg har strikket ret, og her fortsætter jeg. Skal vi lige have den op på 4'eren her. Så den fortsætter ind til når pind nummer 7, altså glat strik, vrang på vrangsiden, ret på retsiden. Så blev jeg færdig med min 7. pind, så jeg har min glat strik, og her kan vi se de vrangmasker, vi lavede på anden pind. De ligger her klar til, at jeg skal travle masken op herned til. Så nu er vi klar på at lave boble, selve boblepinden, det der skal trække det hele sammen. Og nu strikker jeg her en kantmaske. Og så har jeg min vrangmaske hernede. Så jeg slipper nu masken af, og jeg hjælper med at lige at travle den op. Især når det er sådan lidt kraftigt lodden garn, så skal vi altså lige hjælpe masken med at blive travlet op. Helt herned til jeg kommer til min vrangmaske. Og det kan godt nogle gange hænge lidt i hinanden, når det er sådan noget lidt lodden garn. Så stikker jeg min højre pind ind under vrangmasken, i det hul, der er lige under vrangmasken. Og så strikker jeg den ret, helt almindelig ret, og jeg strammer ret godt til her. Og så fortsætter jeg nu med 3 ret. Så kommer jeg igen til der, hvor vrangmasken er her lige nedenunder. Samme procedure, af med masken, travl den op, lystigt dernede af, der sker ikke noget. Helt herned, og så sætter jeg højre pind ind under vrangmasken, strikker en ret, strammer ret godt til, og 3 ret.
Så det er måden, boblen bliver skabt på. Nu bliver det trukket sammen her, så vi får strukturen. Tjekker, at det er den række, hvor vrangmasken ligger. Af med masken. Travl op. Man kan strikke de her bobler, sømandsbobler, på mange måder, men i netop kraftigt garn er det altså en god idé, at man travler masken op her, så man ligesom har muligheden for at få strammet rigtig godt til. Det giver en meget bedre struktur, end hvis man ikke lader masken løbe. Begynder de at poppe ud her. Igen der, hvor vrangmasken er. Og lige ind under vrangmasken. Og det er derfor, det er en rigtig god idé med den her vrangmaske. Man er ikke i tvivl om, hvor det er, at man stikker pinden ind for at lave sin stramme retmaske. Noget garn går selvfølgelig lettere, har lettere ved at travle op end andet. Men der er styr på det. Vi kommer ikke til at travle for meget op. Og så ind under vrangmasken. Og en ret. Sådan. Og så er vi nu med pind nummer 8. Sådan her. Og så min kantmaske. Så skal vi starte på næste sektion af boblerne, for de skal nemlig forskydes, så vi får den der vridning i, hvor det er, det bliver strammet sammen. Så nu starter jeg så med en ny omgang. En vrangpind. Først lige en kantmaske. Og jeg starter forfra på min fisk, fordi nu skal jeg strikke 8 pinde igen. Så vi sætter lige denne her ind med 1'eren. Så har jeg styr på, hvor mange jeg har strikket. Og så vrang hen. Så er jeg klar til anden pind her i anden ombæring af boblerne. Og det er her, hvor jeg skal have placeret vrangmasken. Så denne her gang tager jeg kantmasken. Og så tager jeg 2 ret. For nu bliver den så forskubbet. Og så en vrang. Og så går jeg over og tager 3 ret og en vrang, og gentager det pinden ud. Vrang. Det vil sige, at vrangen kommer til at ligge i midten af de 3 retmasker, vi havde på den nedenunder boblen, der ligger nedenunder. Så nu går det 3 ret og en vrang. På den måde har vi vores vrangmask placeret til næste gang, vi skal lave boblerækken. Og så er det simpelthen samme procedure som før, fuldstændig de næste pinde op til 8. pind. Så har jeg placeret vrangmaskerne. Nu ligger de i midten af de foregående bobler. Og derfor har jeg bygget op nu til mit glatstrikkede stykke, og så kommer boblepinden, hvor vi travler op ned til vrangmasken, akkurat på samme måde som før. Det er bare lige en tand forskudt. Så en rigtig flot måde at få de her puffede bobler. Og en god idé at bruge fisken her, fordi jeg synes altid, man løber, åh, hvor skal jeg tælle fra, hvor mange pinde har jeg nu imellem. Så det er en stor hjælp lige at have den med. Så god fornøjelse med at lave super flotte bobler.